Ved I hvorfor man kan se, at indbrud er en muslim? Nej. Skraldespand og roder. Der er muligt også spise indhold faktisk. Og så konen er tættet, og hun er gravid. Okay, hvad kalder man en muslim på et skraldespand? En husejer. Ej, jeg kan faktisk også en god en. Hvornår bliver der solgt det fleste barbermaskiner i Mellemøsten? Det ved jeg ikke. Mors dag. Og jeg har også en god en. Ved I hvorfor muslimer lugter? Nej. Der er også lidt blinke had. Godmorgen, unger. Nu skal I høre, vi har fået en ny pige ind i klassen. Hun hedder Julie. Nu må jeg ikke tage godt imod hende. Hej. Hej. Hvor kommer du egentlig fra? Fra Aarhus. Hvorfor er du så flyttet til? Fordi min far han har fået et job et eller andet sted der. Arbejder nu. Et eller andet rengørnings. Okay. Ja, det er så i orden. Hvad laver du så egentlig i din fritid? Sådan. Rigtig noget. Går du til sport? Nej, det var først lige flyttet hertil. Nå, okay. Kan du så lide her og være her indtil videre? Altså, det var sådan min første dag, så... Har du en stor familie? Ja, det vil jeg sige. Nå, jeg går i kantinen. Ja, må jeg gå med? Nej. Hvor mange søstre har du? 7. 7. Mm. Hvor mange brødre har du så? 4. Hvad gør jeg mange? Ja, det er fint nok. Har I ikke fået lige penge til at det for meget så? Mine forældre, der er et rengøringsfirma. Nå, Så gæs så. ja, går du sådan til nogle sport? Ja, det gør jeg faktisk. Hvad for en? Tennis? Kan man sige? Ja, det er meget sjovt. Nej, jeg har også sådan gang prøvet tennis og fodbold og sådan lidt, men ikke rigtig noget, jeg gider. Ja, jeg startede med fodbold, så gad jeg ikke mere. Jeg spiller tennis og Ja, okay. det var meget sjovt. Ja. Du er blevet gammel nok til at gå med tørklæde, så du skal gå med det nu her. Jeg har købt nogle til dig, og det skal du have på mandag. Okay? Og 44 muslimer til klappen. Ja, det var helt vildt fedt. Ja. Hvad skal jeg gøre? De hader muslimer, og jeg er muslim. Hvad gør jeg? Nu er der spillet imod hende. Hvad hvis de ikke vil være mine venner, når de finder ud af, at jeg er det? Skal jeg bare leve et dobbeltliv, have tørklæde på derhjemme og tage det af i skolen? Eller skal jeg bare acceptere, at de ikke vil være mine venner? Du må ikke miste det. Det var et perfekt mål. Nå, nikker ind, eller hvad? Nej. Den sad bare lige op i kassen. Helt op på krydset på frispark. Det er op frispark. Mm. Det er sygt i hovedet. Reservestandard. Nå ja, okay. Det finder jeg. Man kan høre, du er fan. Ah, ja, det sender på ham. Ja, okay. Han er også rigtig god. Jeg skal gå ligesom, okay? Ja. Ja, sådan da. Men der er en ting, jeg bliver nødt til at sige. Jeg er muslim.